Godmorgen alle sammen. Det er mandag den 9. november, og klokken den er lige nu 9:30. Og jeg ligger lige med dynen inde på sofaen. Jeg har lige fået redigeret nogle videoer, jeg føler lidt, at det er en slap dag i dag. Og sådan. Men jeg er blevet færdig med at læse Den Sorte Paraply af Lene Dybdahl her til aften. Jeg begyndte sådan rigtigt på den i forgårs, tror jeg faktisk. Men jeg er blevet færdig med den, og det er virkelig, virkelig rart. Det var en god bog, det er slet ikke det, men der var bare nogle perioder, hvor jeg synes, det var rigtig svært at koncentrere sig. Og jeg er godt foran min tidsplan, og nu tror jeg egentlig, at jeg vil tage en lille slapper. Jeg ville faktisk have taget noget chokolade med over i sofaen, så jeg kunne ligge her og hygge mig med noget vand og chokolade. Det kunne da have været meget dejligt. Så det tror jeg lige, at gør. Jeg har noget chokolade hernede, det er ikke det, jeg skal. Jeg har noget chokolade hernede. Yes. Mine forældre, de købte jo noget Rittersport med hjem fra grænsen, dengang de var på grænsen. Dengang de var ved grænsen. Sådan få dage før, at grænsen lukkede. Så de havde lige noget chokolade med hjem til mig. Så det er nyt godt af. Det er snart 2-3 uger siden, de har været der, og jeg er stadig, altså de købte 5 plader chokolade til mig, og jeg er stadigvæk de her 2 tilbage. Så det synes jeg faktisk, der er meget godt gået, hvis jeg selv skulle sige det. Det er helt absurd, så dårligt jeg er til at opdatere jer. Det må I fandme undskylde. Klokken den er faktisk 7 nu. Jeg har brugt det meste af dagen på at redigere. Spise lasagne. Jeg føler mig lidt ligesom Garfield. Jeg har bare lagt her og redigeret og spise lasagne. Nu tænker jeg faktisk snart, at jeg vil gå ud i udestuen herude. Og måske bare ligge derude lidt på min solseng. Have noget vand med, have noget chokolade med. Have en lampe med, jeg ved det ikke. Men bare ligge derude og måske vil måske bare mærke, om det er koldt. Om det er dejligt. Om det er hyggeligt. Jeg ved det ikke. Jeg har bare lyst til at prøve at ligge derude lige nu. Det var ret hyggeligt. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men jeg er dødhamrende træt. Sådan. Jeg er virkelig, virkelig, virkelig træt. Jeg overvejer lidt at kravle ind i sengen lige om lidt. Jeg kommer ikke til at sove ud på altanen, kan jeg fornemme. Men jeg overvejer at kravle ind i sengen om lidt og tage noget chokolade med og noget vand med. Og så bare ligge og slappe af med et eller andet i fjernsynet. Jeg er ikke blevet færdig med Fruen på Hamre. Jeg er stadigvæk lidt over halvvejs. Og jeg glæder mig til at læse videre i den igen i morgen. Den er rigtig, rigtig hyggelig. Og den er meget anderledes end de fleste Morten Korch-bøger, jeg har læst indtil nu. De fleste Morten Korch-bøger, de har jo en mand i hovedrollen og en mand som helten. Og jeg synes lidt, at Fruen på Hamre, der er det egentlig kvinden, der er helten. I fleste Morten Korch-bøger, der er det en god mand, der så redder kvinden fra en ond mand, eller et eller andet, ikke også? Men i den her, der styrer det kvinden, som der sådan blev gift med den onde mand, og forvent den onde mand til at være den gode mand. Men jeg slutter nu. Tusind tak for, at I så med i den her video. Jeg håber, at I nød at se med, og så håber vi ses igen i morgen. Hej hej.